Jeg er arbejdende formand. Det står også med min kontrakt. Dengang jeg blev spurgt efter, om jeg ville være formand, der sagde jeg også, at det ville jeg gerne. Jeg vil bare ikke sidde inde på et kontor, for det kan jeg ikke. Jeg vil være ude og arbejde sammen med mine folk. Jeg startede i 93, da jeg gik ud i 10. klasse. Hos min far og hans hold. Fordi jeg elsker det der med maskiner og vand og spons. Og det jeg altid synes, der var vildt fascinerende. Så nu har jeg snart 30 år, jeg har lavet det her. Og jeg tror bare, det er en livsstil. For mig er det i hvert fald blevet en livsstil at lave de her ting her. Der findes ikke en uddannelse inden for det, vi laver her med fundering og vandbygning og det her. Det kan du ikke uddanne dig som. Det er selvlært det hele, eller også er der nogen, der fortæller dig, hvordan du skal gøre det. Min dag, den går jo med, at jeg står op klokken 5 om morgenen og får min morgenkaffe og kører herind på arbejde og gør kaffen klar ind på kontoret. Og så møder min dreng ind der lidt i 6, og så sidder vi og får noget kaffe og holder noget morgenmøde om, hvad dagen den skal gå med. Så vores hverdag, den springer meget i at hjælpe hinanden og egentlig i at få de steder, hvor at det er, hvad skal man sige, når vejret er godt, så er det vand, vi kører primært på. Blæser det, så må vi prioritere på land, fordi så kan vi ikke være ude på vand på grund af vinden. Jamen altså, det er det, jeg tænker lidt på med, altså det at være en god formand, det er jo, at et er jo, at du har de rigtige medarbejdere, og de trækker læsset sammen med dig. Altså, uden mine folk, så er jeg jo ikke noget. Altså, det er jo dem, der udfører arbejdet sammen med mig. Så det er jo det vigtigste. Det er jo mine folk, at de har det, de skal bruge, og de ved, hvad de skal.